I dag er det den sidste søndag i kirkeåret, og hvad betyder det konkret? Jo, at vi nærmer os advent. Mange mennesker, ligesom vi, markerer, at det snart er jul, og alligevel så er det ikke kun det, vi markerer her i den kristne kirke. Nej, advent er et låneord fra latin. Det betyder, han kommer. Jesus kommer. Ikke bare for 2000 år siden, men han kommer igen. Og det er måske ikke noget, vi tænker på til hverdag. Og alligevel så er det det, Jesus han ønsker at formidle til os, at han kommer igen. Men det er ikke i abstrakte, ukonkrete vendinger, men det er helt konkret. Det er ikke sådan i en fjern fremtid, men det er også nu. Han som kommer, han siger, kom på dommens dag. Han siger det nu, i dag, til os, kom. Han har ikke forladt sin kirke, men han er her nu. Han kommer til os her i ordet. Han kommer til os med syndernes forladelse, tilgivelse og om lidt i nadveren. Og alligevel så vil han komme i sin herlighed. Og hvad betyder dog det? Ja, det er noget, vi måske forbinder med stråle, glans, storslået, eller noget, som vi faktisk ikke kan forestille os. Jesu herlighed er dog noget konkret. Det betyder noget helt konkret. Jesu korsfæstelse. Se hen på korset. Så ser du Guds kærlighed og herlighed. Jesus han bad til sin far, inden han skulle korsfæstes. Fader, timen er kommet. Herliggør din søn, for at sønnen kan herliggøre dig. Så Jesu herlighed, det er den, han havde og har, da han blev korsfæstet. Det er den herlighed, han kommer med. Og det er herefter, at han sætter sig på sin trone. Og han sætter sig ned, fordi han har gjort det, der skal til. Og nu kan han sætte sig. Det er den korsfæstede Herre. Og så er det, at alle folkeslag, de skal samles. Og de griber fat i enden af Matteus evangeliet. Gå derfor ud og gør alle folkeslag til mine disciple, i det I døber dem i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. Vi kommer til at stå foran tronen ud fra evangeliet. Ud fra, at han døde for hele verdens synd, for at vi kunne få et ret forhold til Gud. Og det skete i dåben. Det skete og sker i velsignelsen, som vi hører om lidt. Og han siger, kom. Og det siger han også til os om et øjeblik. Jesus, han er hyrden. Han er den, som skiller fårene fra bukkene. At skille fårene fra bukkene, det kender vi godt som udtryk i dag. Det er der, hvor at vi ligesom refererer til en prøve, en eksamen, eller der, hvor vi skal se, hvad det er, man er lavet af. Det er nok de færreste, som synes om det. For hvordan kommer det til at stå til med mig? For, buk, højre, venstre. Evig liv, evig ild. Jesus han starter med sin højre side. Jesus han ønsker alle mennesker godt. Alt godt. Herren er god. Hans trofasthed varer til evig tid. Jesus han ønsker, at alle mennesker skal frelses. Det er hans vilje, og derfor siger han, kom alle I, som er blevet velsignet af min far. Velsignet. Det, som skete i fortiden, men har effekt nu. Her kan det undre os, hvem er disse velsignede? Svaret er os døbte. Vi er blevet velsignet i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. Og
Det var der, hvor vi fik velsignelsen. Det skete i fortiden, eller måske for nyligt, men det har effekt nu. Vi hørte også i velsignelsen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Vi kommer til ham, siger Jesus, fordi han siger kom. Kom og arv riget. Riget, som blev forberedt til jer fra verdens grundlæggelse. Arven om himmeriget. Tænk engang. Himmeriget er det, vi skal arve. Det fortæller os, at vi er Guds børn, Guds arvinger. Et rige, som er blevet forberedt. Ikke her og nu, men fra verdens grundlæggelse. Da Gud sagde, og det skete. Allerede der var dette i tankerne. Dette var i Guds tanker og plan. For vores skyld. Han gør os til børn og arvinger. Han genføder os i dåbens bad og renser os fra al synd og skyld. Og han velsigner os i ordet, så vi får tillid til ham som vores hyrde. Og Jesus han åbenbarer for os, hvad de på den højre side har gjort. De har simpelthen givet Jesus mad. De har givet ham noget at spise. De har taget imod Jesus som gæst, givet ham tøj på kroppen, besøgt ham, mens han var svag og var i fængsel. De var ikke klar over det. For hvornår skulle det have været sket? Ja, det kan vi jo måske også selv spørge om. Og Jesus han forklarer, at alt hvad I har gjort mod en af mine mindste brødre, det har I gjort mod mig. Bid mærke i det. Det er altså ikke alle mennesker i hele den hvide verden. Nej, det er simpelthen vores kristne brødre og søstre. Hvordan vi behandler dem, sådan behandler vi Jesus. Det er så forunderligt, for det har vi jo ikke tænkt på. Det tænker vi måske heller ikke på. At Jesus, han identificerer sig med os. Og det er det helt store tema i Bibelen. Det er, Gud er med os. Gud er for os. Jesus er Immanuel. Og Jesus fortæller, at de på højre side, de hviler ikke i, hvad de har gjort af godt mod andre. For de har først lige fået det fortalt. De hviler derimod i, at de er velsignet af Gud Fader. De hviler i, at de er arvinger, og at Gud har bestemt det længe før de blev født. Og så vender Jesus sig til sin venstre side, og så lærer Jesus os, hvem helvedes ild er for. Den evige ild er blevet forberedt til djævlen og hans engle. Altså, det er ikke forberedt og skabt til mennesker. Og alligevel, så havner mennesker dernede. Det sker. De er forbandet til den evige ild. Og Jesus han åbenbarer, at de på den venstre side har gjort det stik modsatte af dem på den højre side. De har ikke Jesus som hyrde, men gik deres egne veje uden ham. Jesus han blev behandlet på sådan en måde, at han ikke fik tøj på kroppen, mad at spise, drikke. Ja, han var fremmed, og ingen bød ham velkommen i deres hjem. Og der var heller ikke nogen, der besøgte ham, da han var svag og i fængsel. Og jeg ved ikke med jer, men når jeg læser og hører dette, så kan jeg ikke lade være med at tænke, er det ikke mig? Havner jeg ikke her? Havner jeg ikke på den venstre side? Er jeg ikke sådan en buk? Jeg føler mig ramt. Jeg undlader at gøre noget. Jeg hjælper ikke lige frem. Heller ikke folk, som jeg hjælper ikke lige frem folk, hvis jeg kan undgå det. Hvad med fremmede? Ellers tak. Syg, hold dig gerne lidt afstand. Og i fængsel, så havde du måske også fortjent det. Og ikke nok med det, så gør jeg ikke noget mod min næste, og så gør jeg ikke noget mod Jesus.
Men Jesu pointe, det er altså ikke, at vi nu skal til at lave social hjælp, selvom det er godt, eller nødhjælp, selvom det er godt. Nej, for det frelser ikke nogen. Vi kan måske blive fristet til at tro, blot det at ændre min adfærd, ja, så havner jeg på højre side. Og problematikken hos dem på den venstre side er tydelig. De har ikke brug for Jesus. De har ikke noget problem i deres øjne. Vi er dog i nådens tid. Og det er jo stadig den sidste søndag i kirkeåret. Jesus, han kommer til os her, nu. Han kommer til os i ordet. Han kommer til os med syndernes forladelse, med tilgivelse og om lidt i nadveren. Herren må betjene os først. Det må han. Det vil han. Han er ikke kommet for at lade sig blive betjent, men for at tjene og give sit liv som løsesum for dig og mig. Og det er her, hvor jeg finder hvile. Det er, når jeg føler mig ramt, så er det her, jeg finder hvile. Hos min gode hyrde, som satte sit liv til for fårene. Og hvad så med dem? Hvad så med dem, vi bør gøre noget for? Jesus kalder jo os for sine mindste brødre. Ja, Jesus han sagde jo allerede til dem på højre side. Det kommer uden at de er klar over det. De gør det, som faderen har velsignet dem. Og det er jo fordi faderen har velsignet dem, at de gør det. De er får hos den gode hyrde. Og det må være klart for os, at gerninger de ikke udspringer af, at vi gerne vil blive frelst. Men fordi vi er arvinger, vi er Guds børn, og derfor gør vi gode gerninger mod vores næste og mod Jesus. Og det er derfor, vi også lægger vægt på at gøre gode gerninger. Det er jo fordi, det er godt og gavnligt for mennesker. Jesus han vil sige til sidst, og de skal gå bort til evig straf, men de retfærdige til evigt liv. Og bid mærke i de sidste ord. Evigt liv. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Det er det kristne evangelium, sagt på godt dansk. Det er de gode nyheder. Det er det, vi kommer her for. For nu ved vi, hvordan det kommer til at gå. Kom, I, som er blevet velsignet af min fader. Kom og tag riget i arv, som er blevet forberedt til jer. Amen.